Hey alle sammen, det er den Mandiel her, og velkommen tilbage til en super fed video lige på min kanal. Og baby, i dag sidder jeg inde i Ark inde på Comkeens Valguero server, hvor at vi skal fortsætte, hvor vi slap sidst. Men ved jeg overhovedet, hvor vi slap sidst? Fordi det ved jeg ikke. Okay, lad os komme i gang. Det vi skal nu, vi står her sammen med det Roxy, vi havde for sidste gang. Plejer der ikke at være en cursor eller et eller andet? Er det bare mig? Plejer der at være en mus? I don't even know. Men nu går vi i hvert fald lige ind her. Jeg har spillet så meget Minecraft, at jeg nok er blevet vant til, at der er en eller anden cursor eller sådan noget. Men det jeg har fundet ud af siden sidst, det er, at jeg ved ikke, om modet har været der hele tiden, men der er i hvert fald et mod, der hedder FMK. Og der er nogle FMK Trank Darts. Dem kunne jeg godt tænke mig, at vi prøver at arbejde med. Fordi det kan jo være, at de er endnu mere sindssyge, end de andre Trank Darts, vi har. Ja, dem vi har jo ikke så gode. Vi mangler lidt noget, der bare kan brage en dino ned, uden at vi behøver, okay, uden at behøver at lave rigtig, rigtig meget arbejde for det. Det bliver fedt. Så dem skal vi have lavet nogle af. Så vi skal have noget metal, vi skal have noget narcotics, og vi skal have noget simple rifle ammo. Og simple rifle ammo, det kunne vi jo starte med herovre. Nu skal vi se en gang. Vi vil gerne have en 100 stykker af dem, eller sådan noget. Så laver vi 42 af dem. Hvad er det, vi mangler? Det er jern, vi mangler for at kunne lave flere af dem, ser det ud til. Ja, og gunpowder formentlig. Alright, men vi laver så mange, som vi lige kan her. Så tager vi 84 af dem der. Det kan godt være, vi skal starte med at lave et mindre parti. Så skriver vi FMK. Det vi så mangler nu, det er, at vi skal have nogle... Selvfølgelig have noget jern på os. Det kan vi lige tage her. Og så skal vi have nogle narcotics. Er det bare de helt normale narcotics? Det tror jeg, det er. Så laver vi det lige... Ja, ved du hvad? Vi laver 56 af dem. Hvad kan gå galt? Og når jeg laver dem selv, går det meget langsomt. Okay. Hvad hvis jeg laver en FMK station måske? Lad os prøve at se. Fordi der var en FMK station her. Det kan være, at den er... Hvad det går meget hurtigere, hvis man laver dem i den. Det håber jeg lidt, det gør. Skal jeg se her. Så sætter vi den lige op herovre, fordi vi har jo næsten ikke nogen arbejdsstationer herinde. Så hvad betyder det med en mere? Oh, King Daddy D-Mac. Okay. Very nice. Så det vi skal nu, kan vi ikke... Folder view. Kan vi ikke... Nå, okay. Det jeg gerne ville, det var, jeg vil gerne... Okay, de er herinde, så vi smider det her ind, det der og det der. Lad os prøve at se, går det hurtigere her? Vi kan godt lave dem. Så vi skal selv trykke på dem for at se, hvor mange den laver, eller hvad? Okay, det går fuldstændig lige så langt. Det går lige så langsomt, så jeg kan lige så godt bare lave dem selv. Lad os teste et par stykker af dem, inden vi laver alt for mange, fordi jeg kunne egentlig godt tænke mig at se, er de gode, eller hvad er de? Så lad os se, har vi noget? Vi har en... Brontosaurus herovre. Vi vil lige prøve at se, hvor meget turbo den har. Den har 7, eller det er en Brachiosaurus egentlig. Den har næsten 8000 turbo. Så lad os prøve at skyde med den her, så se, hvor meget turbo den rent faktisk giver. Det kunne jeg jo rigtig, rigtig godt tænke mig at vide. Okay, one shot. De er gode, dem her. Dem skal vi have flere af. Så jeg har lavet nogle stykker af dem her. Det jeg håber på nu, det er, at vi kan finde noget fuldstændig sindssygt, som vi kan tæmme. Vi har jo længe gået og haft problemer med vanddinoerne, ikke? Det har vi faktisk. Vi mangler virkelig en vanddino. Og der kunne jeg måske godt tænke mig, at vi fik styr på det. Jeg ved ikke, om jeg har behov for min fugl, men nu har jeg den bare med. Der er jo den her over, det er en Steelclaw Karkin også. Derfor lyder det jo, at vi skal bruge nogle specielle ting, som jeg stadig ikke har fundet ud af at være for nogen. Jeg har ikke slået den ud endnu i hvert fald. Og så er der jo en lille ting hernede. Dem der blandt andet. Nej, er det en Voyager? Nej, er det dem herovre? Prøv at se. En Treader. Eller en Treader. Level 3. 290. Den kunne jeg faktisk godt tænke mig. Det bedste kød, vi kan give den, det er Superior Kibble. Det kan vi rent faktisk lave. Skal vi lige prøve at se, hvad koster det at lave noget Superior Kibble? Er der kibble inde i den her? Lad os se en gang. Extraordinary Augmented Kibble. Det koster rent faktisk kun metal. Jeg har hentet noget metal, ved du hvad? Jeg tror lige, jeg smider alle de ting ind, som jeg ikke skal bruge lige nu. Så vi ikke har for meget på os. Noget kibble her, så vi skal bruge noget af det her. Superior kibble, tror jeg det var. Så kan vi crafte... Nå, det er en, man gør det. Okay, skal vi give den 5 af dem? Jeg ved ikke, om de andre er de samme. Crafter også bare 5 af dem. Så er den her. Jeg har ikke styr på, om der er forskel på dem. Så nu tager vi 5 af hver, så må vi se. Det var i hvert fald den farve, de havde. Og så kan vi jo passende tage vores vandareal herover til at svømme hen til den. Smukt. Fordi den er rimelig hurtig. Den er bare pænt skrald. Vi kan bruge vores gun. Vi kan faktisk bruge vores gun, mand. Vi sidder på areal.
Sindssygt nice, mand. Skal vi bare finde den der, vi går efter? Var ikke den der, hvad? Det var en Voyager. Så den, vi går efter, det er den her over. Nu skal vi prøve at se, om vi kan få den. Den ser jo pænt bæst ud, ikke? Jeg har i hvert fald gået og kigget på den længe. Vi kan ikke, kan vi ikke skyde under vand? Vi kan ikke skyde under vand. God damn it. Og nu kommer de der også. Alien Gaming vil gerne væk herfra. Jeg tror, Ariel fortæver den der. Jeg tror måske, Ariel døde der. Det er jo, hvad der kan ske, kan man sige. De er også pænt bedst, de her. Men ved du hvad? Vi skal ikke finde os i noget. Vi skal ikke finde os i noget for dem her. Måske. Måske lidt. Ved du hvad? Jeg tror, vi er nødt til at TP os ud herfra. Okay. DME base. Ses. Så det vi gør i stedet for, det er, at jeg lige prøver at hoppe af her. Og så lige prøve at skyde herfra. Mens jeg er oppe af vandet her. Nu skal vi se. Kan vi det? Vi sikrer os, at vi ikke rammer stenen. Og så skal vi lige holde øje med de der gobler der. I er pænt aggressiv. Men det kan vi ikke. Goddammit. Alright. Nu når vi ikke kan tæmme noget under vandet med den her gun, så er vi nødt til at finde noget af det største og mest based, vi kan finde. Og så prøve at skyde på det. Noget, som har en god chateau på. Noget, som har... måske... ja, over 10.000 torpor. Det kunne jeg godt tænke mig at prøve. Altså, vi ved jo, den giver i hvert... okay, der blev jeg slået af der. Jeg blev stjålet af den her. Okay. Den hoppede simpelthen af og stjal mig den. Okay, der røg jeg så ned i vandet her. Det var ikke så smart. Wow. Den havde jeg ikke lige set komme, den der. Hvad var det, jeg var ved at sige? Jo, altså, vi ved jo, den giver 8.000 torpor. Så meget er vi med i hvert fald. Men ja. Alright. Så vi må se, om vi kan finde noget, der er over 10.000 tor på. Noget rigtig bæst noget, vi kan prøve at tage. Med mindre der kommer en af de der... prøv at spise mig igen. Jeg ved det ikke. Jeg håber det ikke. Man kan faktisk højreklikke på den her. Og så er der forskellige ting, man kan teleporte til. Så er der en Nightmare 645. Du ved, hvad det er. Jeg ved ikke. Skal jeg prøve at teleporte til en Quetzal? Det er ikke min, den der. Det er ikke min. Er det Comkeens? Det kan godt være, at det er Comkeens, det der. Kan vi, måske kan vi stille os her. Kan vi... okay. Det var ikke smart, det her. Hvis jeg nu stiller mig her. Teleporter hjem til Comkeen. Lad os se. Jeg ved ikke, om det er Comkeens. Nu sætter vi den bare. Comkeen ny base. Vi prøver at sætte den i Comkeens base. Vi kan altid teleportere den hen til os. Så er vi i hvert fald reddet. Fik vi den med? Vi fik Quetzal med. Alright. Jeg ved ikke, hvad der er i Comkeens base. Jeg har ikke lyst til at spoil noget, hvis han ikke har vist det. Så ja, det var hans nye base der i hvert fald. Noget af den. Vi fik set meget, meget lidt. Vi fik ikke spoilet noget, heldigvis. Der er en Pyrian Poison Viven. Den skal bare have regular kibble, den der. Spørgsmålet er, om vi kan nå, at den har ret meget torpor. Jeg er sådan lidt bange for den, må jeg sige. Men det, jeg kan gøre, jeg kan sætte mig her. Tag den her på skulderen. Yes, prøv at skyde den på afstand. Okay, den er så tung, at jeg kan ikke have den på skulderen. Okay, ved du hvad, vi prøver bare. Hvad er det der her? Den er død nu i hvert fald. Jeg skal prøve at se her, hvor meget torpor har den. Prøv at skyde den igen. Tror vi fik den nu. Kan vi lige... er der nogen ting, der prøver at slå os ihjel? Den der nede prøver måske at slå os ihjel. Trank også lige den der. Den skal vi også lige have væk. Åh nej, den prøver at spise min drage, den der. Væk med dig. Godt, vi har masser af det her. Okay, kom her fugle. Nu skal vi lige ned til vores drage en gang. Jeg ved faktisk ikke, om vi har noget, vi kan tæmme med. Jo, ved du hvad? Det tror jeg faktisk, vi har. Den her, det er en poison ting. Det jeg har taget med, jeg har nemlig taget denne her. Nu skal jeg se, hvor er den henne. Jeg har en teleporter med. Men jeg troede, jeg havde lavet sådan en, så jeg kunne placere mad nogle steder. Den er selvfølgelig... nej, men den her, jeg har nok kommet til at sætte den et sted. Men vi kan hente ting med den der. Okay. Det vi skal nu. Vi skal altså hente noget. Ja, jeg tror, de skal bruge mælk, de der. Jeg prøver lige at teleporte hjem.
Vi har den her. Lad os prøve at se. De skal sikkert bruge noget Vivian Milk. Jeg ved ikke hvor meget. Jeg kunne faktisk også lave det kibble. Jeg tror det er regular kibble, den skulle bruge. Det kan vi også lave. Det er sikkert det bedste, man overhovedet kan give den. Det er kibble. Regular kibble. Det er det der. Skal vi lave... Bare lave nogle af dem. Og fem af dem. Jeg ved ikke hvor mange hun skulle bruge. Nu laver vi fem af dem. Og så tager vi noget Vivian Milk med også. Og tænker, det skal nok gå så. Yes. Lad os prøve. Så kan vi jo lige tage denne her. Så tager vi lige hen til Awesome Teleporter. Ah, yeah. We are back. Så den her, den skal have måske have noget af det her. Taming. Oh my god, vi får tæmmet den her. Vi gjorde det, venner. Lad os prøve at se her. DME. Dragefætter. Og oh, jeg prøver at skrive dragefætter. Dragefætter. Oh, ja. Vi kan ride på den. Lad os lige sætte... Oh, vi har taget Alpha Tyrandon med. Lad os lige sende jer to hjem. Jeg kunne godt tænke mig at prøve min drage. Drage. Kan jeg lige få dig her? Lad os lige prøve at se. Kan jeg lige sætte dig her? Sådan der. Alright, de to går så amok på ham der. Vil du lige tage det med roligt, drage? Vil du lige? Okay, nu clear vi lige det her. Sådan, vi clear lige det her. Clear, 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 clear. Sådan der. Vi spiser lige dem her. Mmm, den der drage, den elsker at spise. Jeg elsker at spise. Kan den lave andet? Okay, den kan skyde med giftgas og sætte ud til. Vild med det. Sender vi dem hjem. Mhm. Og så tager vi på tur med dragefætter. Gud, så er de sendt afsted. Vi tager lige vores teleporter med, fordi jeg ved ikke, om vi får brug for den. Og så kan vi hoppe på dragefætter engang. Lad os prøve at teste. Hvad er det? 13.600 liv. Det skal vi have pumpet op. Og så har den noget melee damage. Okay, skal vi starte med at pumpe dens liv, så den kommer op på en... Den på 30.000. Skal vi så pumpe den med lige damage lidt? Så den bliver endnu vildere. Den, prøv lige at se her, hvad den kan. Den kan slå med vingen. Der samlede den altså lige metal. 1700 metal samlede den lige der. Wow, vi har 4.000 metal på den lige nu. Det er pænt vildt det her. Lad os flyve en tur på det her base, mand. Prøv at se. Åh, oh, yeah. Det er metal, samler dragen den her. Det vidste jeg slet ikke, at den kunne. Men det er en glædelig overraskelse. Skal vi prøve at flække et eller andet? Lad os prøve at se. Der er tre hernede, ikke? Lad os lige prøve at skyde noget på den. Venom. Okay, så det er gift, vi skyder på den. Men det er også en poison drake, den her. Smukt. Så lad os prøve at komme tættere på her. Ikke fordi den giver så meget damage, den her. Nej. Nej. Det er måske mere sådan en samlerdrage, end det er noget andet. Den er pæn, nice. Jeg er vild med den. Okay. Så det kan godt være, at den skal... Jeg ved ikke helt, hvordan vi skal gøre med den her. Den er ikke så bæs, som jeg troede, men den er god til at samle ting. Og det er jo altså også rigtig lækkert. Så vi skal se, om vi kan finde noget, der bare kan dræbe for vildt. Der er en Atlas Drake herovre. Jeg ved ikke, om den er god. Men den ser mega bæst ud. Skal vi ikke prøve at tæmme en Atlas Drake også? Den ikke dør lige om lidt. Ej, der er masser af liv. Den kan vi skyde, mens vi sidder på den her? Det kan vi godt. Men det er helt perfekt. Så kan vi skyde den her op fra. Kan vi bare lige passe lidt på, at den Atlas Drake ikke, den, at den ikke får færdene også. Og vi skal lige passe på, at vi ikke rammer vores vinge her. Får jeg ramt den der? Yes. Skal den lige flyve lidt væk, så den, vi kan tæmpe den et mere sikkert sted. Smukt. Hvad var det indlaget der? Fedt, mander. Okay, Atlas Drake. Skal vi altså bare lige finde et sted, vi kan tæmme dig. Vi kan også gøre det i vandet, hvis det er. Nej. Vi skal passe på, at vi ikke rammer vores egen vinge. Atlas Drake! Atlas Drake! Nu kommer Alien Gaming! Alien Gaming kommer nu. Jeg ved ikke, om vi rammer der. Jeg tror, vi fik den der. Okay. Very nice. Så nu ligger den hernede. Se, den kan godt lide base veggie. Nej, det er ikke den. Men lige prøve at se, om vi kan lande hernede. Nu tager vi lige det her vibing ting. Hvad kan du godt lide hernede? Drage, den kan godt lide regular kibble. Dem har vi helt tilfældigvis to af. Ved du hvad? Eller vi har tre af dem faktisk.
Yes! Vi får en! Vi får en! Vi kalder den her DME, og så skriver vi Drage Cuisine. Drage Cuisine. Hallo? Slapper jeg lige af, ikke? Okay. Så nu har vi Drage Cuisine, og vi har Drage Fætter. skal vi se, om vi kan sende dem hjem af? Skal vi starte med den her? Sætter vi den hjem, ikke? Teleport. Og så vælger vi det med base. Så håber vi, at det er Drage Cuisine, der er tilbage. Det var det. Så kan vi nemlig teste Drage Cuisine ud nu. Sådan der. Er du en her pige? Det er en mand. Okay, men ved du hvad? Du er en kusine nu. Sådan er det bare. Skal vi lige flyve sådan en lille tur her? Den ser altså også bedst ud, den her. Hvad nej, skal prøve at gøre sådan her? Prøv at se her. Den ser altså fed ud. Nå, hvad er den stats? Der er ikke så meget liv igen. Det kunne godt gøre bedre. Så du kan ikke skyde ild. Alright, vi er simpelthen nødt til at finde ud af, hvad den kan, den her. Okay, den kan spyde ild. Fedt. Den her kan spyde ild. Det var bare, jeg skulle lige finde knappen. Prøv lige at gå ned her. Få nogle levels på den her. Kan du ramme nogle af dem? Der er en elefant der. Giver 400 damage til en elefant. Sådan, det er du. Den elefant, den har der ikke en chance, bare. Sådan. Det er ikke meget nus, du giver alle dinoerne hernede. Kan du overhovedet skade noget, eller hvad? Sådan der. Now we're talking. Sådan der, smukt. Okay. Jeg tror, vi får dem alle sammen. Selvom at det er lidt hårdt for dragen. Ja, de står og skyder giftting på os, dem der. Kom så. Så er det nu. Eller så er der ild, mand. Kom nu på dem, mand. De skal ikke have en chance, drage. Kom nu, drage kusine. Drage kusine. Så er det altså nu, du flækker løs. Hvad er det der for en bandit, der står derovre? Yeah. Smukt. Hvor mange levels på det der? 34. Vi bomber lige noget melee der med top 1000 her. Og der er også lige noget liv. Smukt, mander. Vi prøver at se her. Prøver vi lige at løbe en gang. Der er nogle flere herovre, ikke? Skal de ikke også lige smage dragkusinen? Sådan her. Hvad med ild nu? Sådan der. Så flækker vi altså bare løs. Ja. Yeah. 100 AP, mand. Men de døde af ild. Der er en mere, der står her og skyder på os. 100 damage. Sådan. Jeg elsker den her drage, mand. Den er mega fed, mand. Smukt. Prøv lige at se. Flot det fyr, må man sige. Og 34.000 liv. Det vil godt gøre bedre. Der er nogle karkyn også herovre. Kan den lige smage ilden engang? Jeg ved ikke, om den kan lide ilden. Skal vi lige prøve at se? Karkyn også. Og vi får den her karkyn også. Det er rimelig base, de her. Sådan der. Flæk er løs, kusine. Og den ser mega bedst ud, den der. Wandering karkyn også. Det er med en fed ud, den der. Skal vi ikke lige sætte os ned og så fyre noget på alle de her? Sådan, det er smukt, mand. Jeg ved godt, at det ser ud som om, vi er ved at dø, men den har jo også pumpet dens liv rigtig meget, så den har ikke så meget liv lige nu. Alright. I like. Så vi har en skildpadde, der provokerer lidt. Den kan lige få noget ild her. Kan vi lige få noget ild, tak? Kan vi ikke give ild, eller hvad? Alright, ved du hvad? Flækker vi bare. Ah, det mangler stamina. Okay. Det mangler stamina, men så skal du da bare have lov at sidde nede med, mand. Kom ned med dig. Ned med dig. Ned med dig, champ. Lige ned og sidde lidt nede i vandet, så bliver du lige kølet ned. Det har du sikkert ikke så godt af, men det kan du nok godt lide. Sådan der. Flotte fyr. Så vi kan lave noget, der hedder en FMK Healing Paste. Den tror jeg, vi skal flyve hjem og lave, fordi så kan den her jo få fuldt liv. Den koster kun 10 metal, ved du hvad? Flyver vi hjem til DME's base, ja, eller vi teleporterer hjem til DME's base, du, og så bliver du lynhurtigt sindssyg. Så kan du lige sidde der, min ven. Så nu skynder jeg mig lige ind i basen en gang, og så laver jeg lige den her healende pasta til dig, du. Så bliver du så god som ny, min ven. Nu skal du bare se her, du. Går vi lige ind en gang, så siger vi, jeg skal have en af de her healende kibbelting. Det er jo ikke en kibbel. Må det er tools. Hvad kan man få herinde? XP, vi skal have en large. Dem laver vi da lige nogle af, du.
Kan du lige få nogle flere af de er det consumables, vi skal have? Det er den der, ikke? Næh. Den der. Den skal vi lige have to af, ikke? Fordi vi har to drager. Smukt, ved du hvad? Nu skal du se her. Nu tester vi lige på dragefætter først, som rent faktisk er en pige. Alien, han er bare sindssygt god til det her med at kønsbestemme den. Det må man sige. Så tager vi den her. Vi ser, om det virker på den. Det gjorde det. Super, den har nu fuldt liv. Så går vi over til den. Åh, ved du hvad? Vi looter lige den her, mand. Vi looter lige den her, venner, mand. Nu skal passere, mand. Nu looter vi den dog. 100 p. Har vi noget guf herovre? Ja, vi tager bare det hele, dog. Så healer vi den her bandit. Dragekusine, nu healer vi dig. Bum, bum. Får også lige to XP potions, ikke? Så har den altså fuldt liv. Hvad med XP'en? Hvor meget XP får vi ud af det her? Tjovet får noget ud af det. Vi gør sådan der. Ind igen. Altså ikke særlig meget XP den gav. Okay. Men den er fuldt liv nu, hvilket er super nice. Hvis du også synes, det er super nice, og dragen er helt vildt fed, så kan du give videoen en like, og så kan det være, at vi ses i næste afsnit lige her på Alien Gamings kanal. Oh yeah, baby.